denne følgende video vise og forklare vores sprogleg leg med lyd. Her skal børnene stå i en række 2 og 2. Den studerende viser et billede af en vokal. Børnene skal her løbe ud og finde et billedkort, hvor vokalen indgår, og løbe tilbage, hvor de viser billedkortet til den studerende, og det bliver den næstes tur. Når det bliver de næstes tur, skal de bevæge sig ud i marken i en ny bevægelse, f.eks. i hop. Bliver det svært for børnene at finde et ord, må en studerende eller pædagog træde til og hjælpe til. Legen bliver tilpasset mængden af børn i forhold til hvor mange ture de kan få.